I denne øvelse skal man producere insulin. Man skal starte med at designe et stykke DNA på computeren. Det gør man ved at trykke på døren og vælge computer og designe DNA. For at designe DNA er der nogle forskellige ting, DNA-stykket skal indeholde. Den første, det er en promotor. Den starter jeg med at trække ind her. En promotor er en DNA-sekvens, der kontrollerer transkriptionen af et gen. Herefter tilføjer man ribosom binding site. Herefter tilføjes startkodon. Startkodonet bestemmer, hvor i mRNA-sekvensen translationen skal begynde. Da vi skal danne insulin, skal vi bruge insulinanalog. Herefter tilføjer vi et stopkodon, som fortæller, at translationen er slut. Herefter tilføjes en terminator. Den sørger for, at transkriptionen ophører helt, når RNA-sekvensen er over. Herefter tilføjer vi en promotor igen. Ribosom binding site. Startkodon. Og denne gang et antibiotikaresistent B, fordi det DNA vi laver også skal være resistent. Så et stopkodon. Og en terminator igen. Så har vi dannet den ned, og så skal det bestilles. Vi går tilbage til laboratoriet, og nu kan det ses hernede. Nu skal vi til den næste opgave. Vi skal starte med at blande gærceller sammen med det DNA, vi lige har designet i et reagensglas. Så vi går herover. Vi starter med at finde nogle gærceller og trække dem hernede i. Så skal vi have et tomt reagensglas og trækker den ned i. Så går vi over på bordet, og bunsenbrænderen tændes for at vi kan arbejde i et sterilt miljø. De forskellige glas sættes op ved siden af. Så tager vi pipetten og tilføjer en pipettespids. Og blander det i reagensglasset. Det nye vi har fået. Nu skal vores blanding så over i elektroporatoren for at genmodificere det. Så tænder vi for den. Her ses DNA-strengen. Og så starter genmodificeringen. Det ses, at den transkriberes.
Nu er den så genmodificeret. Vi går over og henter et nyt reagensglas. Og så smider vi de gamle ud, så vi er sikre på at blande noget. Det nye sættes op, og vi suger det genmodificerede op elektron. Den næste opgave er at fordele de gensplejsede gærceller i en petriskål og tilsætte antibiotikum B. Så vi går over og henter en petriskål. Og antibiotikum B. Det genmodificerede suges op med pipetten og afpipeteres i petriskålen. Herefter tilføjer vi så antibiotikum ned i petriskålen. Så tager vi petriskålen op, og så sætter den i varmeskabet, så bakterien, mikroorganismen, har mulighed for at vokse. Vi tager den ud af varmeskabet igen. Så skal vi have et nyt reagensglas. Og i den næste opgave skal vi så overføre cellekolonien, som vi lige har lavet på petriskålen, til et reagensglas, hvor der er vækstmedie og antibiotika B i. Så det vil sige, at vi skal have noget vækstmedie og antibiotika B, som er der. Så smider vi det gamle ud. Petriskålen sættes på bordet. Og vi tjekker lige, hvad der er for et glas. Vi sætter vækstmediet til højre og antibiotika til venstre og det tomme i midten. Og det vi så starter med at gøre, det er, at vækstmediet skal blandes sammen med antibiotikum B i reagensglasset. Så vi tager først vækstmediet og afpipeterer i det tomme reagensglas og gør det samme for antibiotikum B. Så overfører vi en cellekoloni fra petriskålen over i det reagensglas, vi lige har lavet. Nu skal vi så sætte reagensglasset i varmeskabet. Og der skal det så være i 48 timer. Nu kan vi så tage det ud. Og den næste opgave er så at blande indholdet i reagensglasset og antibiotikum B i et nyt reagensglas. Og så skal vi bruge kanylen til at overføre den
til fermentoren. Så det vil vi gøre. Vi går over og finder et nyt reagensglas. Og antibiotikum B igen. Så smider vi de gamle ting ud. Og det vi lige har haft inde i varmeskabet, det sætter vi til venstre. Det er tomme i midten. Og antibiotikum B til højre. Og indholdet i reagensglasset afpipetterer vi i det tomme reagensglas. Og det samme gøres for antibiotikum B. Så går vi over og finder en kanyle. Right der. Nu har vi så overført det vi lige har blandet til kanylen. Så går vi så herover. Og temperaturen sætter vi så op 35 grader. Så kan vi så se i min kurve her, hvor den orange viser biomassen, den blå er substrat, og den røde er produkt. Og vi vil så oprense insulin. Og det er så det, der er kommet her. Så går vi over og ser den næste opgave. Og det er så at teste den på en mus, der har type 2 diabetes. Så vi går ind og bestiller en mus, der har diabetes. Så går vi herhen. Så ved vi, at det vi lige har lavet står i midten. Vi finder en kanyle. Og suger væsken op. Går over til musen. Og så kan vi så se, at dens blodsukker er meget højt. Så giver vi den vores insulin. Og vi kan så se på kurven her, at niveauet falder. Og vi kan så også se på blodsukkeret her, at tallene falder ret så hurtigt.